Velkommen til Fri for Allergi, kanalen, hvor vi sørger for at fjerne folks allergi i stedet for bare at snakke om dem. I dag har jeg besøg af Josefine, og du har noget birkeallergi. Ja. Prøv lige at beskrive for mig, hvordan du har, hvad er det for nogle symptomer, du mærker ved det? Jeg mærker, at jeg får klø i øjnene, og min næse er ret tit proppet. Og så også med vejrtrækningen er det lidt svært nogle gange. Så vejrtrækningen er også lidt svært nogle gange, når du har det. Så det er øjne, næse og vejrtrækning, som du mærker det på. Ja, og det er selvfølgelig rigtig ubehageligt. Mm-hmm. Og det kunne du godt tænke dig at slippe af med? Ja. Okay, det er godt. Ja, så nu er vi der, hvor vi skal have testet de her ting, du er allergisk over for. Du er allergisk over for birkepollen, og der har vi en lille prøve med birkepollen i den her pose. Den måde, vi tester på dig, er sådan set bare, at vi spørger din krop, hvad den mener om det her. Og der bruger vi en muskeltest til det. Og det, du gør, er simpelthen, du tager lige din arm ud til siden. Og så holder du igen, når jeg trykker ned på den. Sådan lidt ligesom, hvis man lægger armen. Så hold igen. Og du kan mærke, at du har en fin, stærk muskel her. Så gør vi det, at vi tager den her prøve og holder op til nogle sanseceller, der sidder heroppe ved mundvinen. Så jeg holder lige den her op til, og så holder igen. Og så bliver armen helt slap. Og så tager vi lige og flytter den en gang, så holder igen. Kan du mærke, så er armen helt stærk. Holder vi den lige op igen. Hold igen. Og lige så snart jeg holder den her op til din mundvig, det der sker er sådan set, at vores hjerne, den er ikke særlig god til at lave flere ting samtidig. Så hvis din hjerne pludselig opdager noget, som den tror er farligt, så den bruger nogle kræfter på at holde øje med det. Og så er der ikke lige så mange kræfter til din muskel samtidig. Så muskeltesten er sådan set bare en sladderhang om, hvor din hjerne har sit fokus inde. Og hvis din hjerne virkelig tror, at det her birkepollen det er farligt, så er det jo også rimelig nok, at den prøver på at advare dig imod det. Og det er det, som vi kalder for allergi. Det er vores hjerne, der prøver at sige, Josefine, der er noget farligt i nærheden, så jeg kom væk. Det er bare rigtig, rigtig svært at flygte fra birkepollen. Mm.